number 1. Fy, er du smadret sgu da rødderne? No. Crash test number 2. Crash test number 3. Ja, sådan der. Godt. Ned ad trapper. Okay, den gik så ikke så godt. Vi starter lige forfra. We're running. Again. Som vi kan se, at kameraet er allerede godt smadret efter crash test nummer 4. It's destroyed. Ui. This is a good. This is a bad fucking shit camera. Og låsen er gået i stykker. Crash test number 5. Test er ekstrem højde, hvor den falder ned. 3, 2, 1. Go! Whoa! This is a camera. And no, shut up, man. Okay, we're running again. 3, 2, 1, go! Som I kan se, så er den beskyttelseshalløj er gået af, og selve hen i linsen, der er den faktisk skåret, så der kom sådan lidt hakhalløj. Og den her, så den er blevet præget. Hvad er lort, mand? Vi gør klar til crash test number 6. Basketball. Det lød helt svensk. And no. Again. Straffespark. Sigt op mod. Jamen du rammer ind i andre folks boliger. Så er der mål. 1-0 til Elias. Desværre intet point til Malik. Sofias tur. Fuck, man. Skal vi se, om han rammer kurven? Det gjorde han! Det var et fantastisk skud. 1-1. Test! Nu vil han hoppe ned på kameraet. Vi springer om 3, 2, 1, hop! Go! Det er fandme godt ramt. 1, 2, 3, go! Okay, And godt now. af kameraet. And now. And now will Tobias stop off, man. You are not. Fucking crash. Nej, Elias. Det er stop. Okay. Jeg skal lige prøve noget. Du er for syg. Au, det tror jeg har gjort lidt ondt.
Crash test! Nu er bare et eller andet. Nu er fyret nede i gulvet. Ja. Det er nu værd. Nu værd, man. Hvad fanden? Altså, ham her, ikke? Ham der, han er fucking psykopat, mand. Nu skal vi have det begravet. Han er fucking irriterende, mand. Det kamera skal bare tøj. Det er så godt. Wow. Jeg tror ikke, at du kommer til at være med i flere crash test videoer, Elias. Du er simpelthen for sindssyg. Jeg er for god til det her lort. Fuck det! Åh, for helvede. Elias, det går i stykker. Ja, skal vi ikke sige hej for i dag? Jo. Altså, Siger vi hej? Hej for i dag. I cannot take this anymore.